Men jeg er rigtig glad for, at vi kom væk fra det der kæmpe Eskimo. Det brød jeg mig ikke om, personligt. Jo, så store var de sgu altså heller ikke. Jeg synes, det var helt almindelige Eskimoer. Inuitter, sorry. Jamen, det må man jo heller ikke sige til folk. Man må ikke sige kvinder længere. Det hørte jeg da på P3 forleden aften. To ungdomsværter i et helt program konsekvent refererer til kvinder som vagina owners. Der blev jeg forvirret, fordi jeg ville da umiddelbart regne mig selv til den kategori. Jamen, det siger jeg ikke for at prale, men jeg har da en derhjemme. Der er ikke en, jeg bruger, men den ligger der foran fjerneren og samler støv. Det er svært at vide, hvad man skal æde. Jeg har formået at spise så mange chips på en eftermiddag, og mit Apple Watch mener, jeg har løbet halvmaraton, ikke? Så er det... Det ser ud til, du træner. Jamen, gør det ikke det? 80.000 skridt. Tillykke med det. Nu var der ni og bølgechips, hele pisset, ikke man? Altså. Jeg var over i Herning og lavede show, der kom en dame hen efter showet, så jeg var kæft, det var godt, mand. I øvrigt, min datter har engang betjent dig i brosen, hvor jeg sagde, nå, hvor hyggeligt, og ikke for at løbe med sladder, men jeg tror også engang, hun har betjent mig i gyden bag Crazy Days. Min kæreste, hun er så vegansk, jeg er nødt til at vikle min diller ind i kålblad. Så er der dolmer. Ja, det var fra listen. Jeg skulle lige prøve. Jeg vidste det, mand. Jeg sagde det, unger! Tusind tak for i aften. I har været et vidunderligt publikum. Tak fordi I kom.